Jeg har spist næbdyr i dag. Nu synes jeg, vil dele det med. Eller, hvad hedder dem der pit? Oh. Hvad hedder det der pit ting der? Laver du? Hvad er det? Er du en filmer? Ja, mig. Gjorde du? Fuck, jeg trollede dig, dude. Lavede jeg? Hvorfor så jeg det ikke? Jeg lige var der, spiller. Jeg er træt, og jeg er sur, og der er en creeper inde i mit hus. Der er to creeper inde i mit hus. Der er tre nu. Ja, jeg lever. Hvor kommer alle de creeper fra?